Så kommer vi til flagermus. Det kan man ikke forstå det. Se. Hvad det set der? Hvis man er stille. Nu får mor. Ej, nu kommer nogen med. Ej, kom nu. Så kommer på skærmen. Nu. Tobias, der er forvandlet til en frø. Prøv lige at sige det forfra. Så det er Tobias, der er forvandlet til en frø. Når jeg kysser ham i aften, så bliver han til en prins. Jeg kan kende ham på vorterne. Der er nede, nu river benene af den. Ej, var det gysedagen? Mere kyl herinde kommer fra. Røv i feber. Den lange sti. Så det bliver mørkere og mørkere. Mørkere. Og det bliver mørkere og mørkere. Mørkere. Og troldene snart. Nu kommer det bedste snart. Ja. Så kommer der en bil, ikke? Jeg tror, at mobilen godt kører her. Ja, jeg tænker da i hvert fald ikke, der er nogen ræve her mere, efter sådan en grin. Det var hyggeligt troldested. Kommer jo på Facebook. Hun skal også gøre det. Jeg har det gjort. Nej, det skal lave lige så uhyggeligt. Det er også dig, Louise. Ikke kun med mig. Jeg laver bare sådan en sjov ansigt. Jeg laver bare... Må jeg lave om på hende? Altså, nu skal du løbe. Prøv bedst, nu giver du. Prøv det, I to i går. Jeg kan sgu ikke løbe. I to i går, så kommer jeg lige pludselig bare på sådan en chok. Faster. I går sådan her, så kommer I lige pludselig bare sådan en chok. Hold den der ved. Hold den sådan her. Ja, og Så kommer I lige pludselig bare sådan en chok. Nej, gør også et op på selv, så det er også hun gør bange. det er faktisk sjovt. Er du sindssygt, jeg blev bange, mand? Ja, ja. Er du vild? Kan du se så sikkert heroppe. De små flagermus eller vampyrer. Kommer og bider os. Der Wow. er en rød hane, hvor hinanden ikke laver. Og vi siger derovre. Der er lige der i. Det er vi får at vide. Det var hyggeligt. Der kommer en bil derude. Kom her. De må ikke se os. Kommer i bil. Lad mig lige fortælle jer en historie. Den her skraldespand ligger der lige i. I må ikke blive bange. Kom den op til. Og det er meget forfærdeligt, det er fordi vi ved, at der ligger et meget rødent og gammelt lige nede. På åben. På åben.
ham, der kører derhen, hvis du lige gider lyse ind på ham. Det er ham, der er morderen. Nu åbner vi lige. Skraldespanden, så vi kan kigge. Og prøv at se her. Det der, det er jo kun kroppen. Derinde under hænger hovedet. Men vi må ikke løfte. Må ikke berøre os. Prøv at se. Må ikke berøre os. Det er fordi, der ligger en krop på en tordel. Og derom er kirkegården. Og nu går vi ind og vi skal fange morderen. Han sidder derinde og ser tv-avis, eller hvad det er, han ser. Og han gætter kryds og tværs. Hvor er vi bange. Vi er nødt til at gå herind. Vi er simpelthen som Kom nu, detektiver. Pest, du skal hjælpe os med at fange morderen. Ja, det kan godt være, der er 2 gamle mennesker og en lille unge som mig. Og se, det er de 2 gamle hekse. Og derinde er naboen til dem. De er blevet myrdet. De hedder 82 små. Ja. Må vi hælde lysene igennem vinduet? Der- Morderen er meget farlig. Derinde er kirkegården, hvor han begraver de døde. Skynd os. Der er hans bil. Duk jer Der er gravstenen. for hans kone. Og der er gravstenen for hans anden kone. Ja, han har bare skrevet nummer derpå, for folk ikke skal blive... Se, der er han begravet sin dyr, fordi han havde dem. Og hans børn har man aldrig fundet ud af, hvor er. Vi lister hen til vinduet og se, hvor han er. Der er han. Det var så morderen, I så. Han er meget helt vildt. Prøv at se, derinde har han hans elværk. Nu går vi ind og finder ham og vanger ham og får ham i fængsel. Farvel.